Halløj, og velkommen til. I dag, der spiller vi Fortnite med Noffen Gaming, og vi får vores første duo ind, hvilket vi har prøvet lidt meget på, fordi jeg ved ikke, hvorfor det... Jeg spillede også den anden dag med ham, hvor det optog sig ikke. Hvor hver eneste... Altså, uanset hvor vi landte, vi fik aldrig en big pump, fordi vi kunne aldrig finde en blå en af de der shotguns. Og alle vi mødte, de havde en big pump. I dag var det lidt bedre, der fik jeg big pump på gangen, fordi jeg fandt den der blå AR. Jeg vil gerne vide, hvis der er nogen af jer, der ved det. Jeg ved, man kan opgradere ved ham der dummy karakteren. Hvem kan man ellers opgradere ved den her sæson? For jeg føler, der er meget få, man kan opgradere ved. Hvor man også kan crafte sit eget inventory og sådan ting. Det er ret at vide, hvor man skal være for at få en big pump. Jeg ved, det er godt at lande dirty for mange mechanical parts. Men hvis ham der ikke er der, så det er altid, man får en big pump. Ja. Og så udover det, så dør jeg til en bot. Fordi jeg vælger at duellere ham. Hende med en bue og en shotgun med to skud i. Og hun har en skar, jeg gerne vil have, og ja, det var ikke godt. Så det slutter videoen lidt af med, det må jeg glæde rigtig meget til, og så kan I grine af mig, fordi jeg er dårlig. Ja, yeah. Enjoy! Hold den, hvad laver den? Oh, står den på taget? Nej, den står i træet. Den står på træet. Det er den i den, det er ham i det træ. Han tager den! Ja, pickaxe ham. Vi gør det. Kom igen. Hans mail lander herovre nu. Det var, jeg kan flashe ikke. Nufi? Jeg crasher. Kønne? Ja. Jeg crasher, tror jeg. Jeg fik ikke matchen her. Kønne, kan du høre mig? Ja, det kan jeg godt. Jeg er bare lige... Jeg bruger lige alle matchen. Nå, jeg bruger bare lige alle matchen her, så han ikke får dem. Åh nej, jeg har ikke flere match! Jeg fandt en stor kiste. Jeg læste på Twitter nogle odds omkring de der ting for bandager. Man får ved at snakke med de karakterer der. Det er vist 0,4% chance for, at man får en guldpump, eller en guldskar, eller en guld P90. Lol, og så af dem, så vil man jo allerhelst tage en P90. Ja, nemlig. Det er den, jeg har fået af dem. Ja. Det den er jeg rigtig glad for. Okay, jeg drak bare min store skjold med det samme, fordi jeg troede, der var folk her. Nej, åbenbart ikke. Jeg føler alligevel, at det er et meget populært sted, den her sæson. Det er der, som jeg meget metal. Jeg har fundet en legendarisk kiste mere. Jeg har åbnet to kister, begge to legendarisk. What? Og begge to med det præcis samme loot. Fortæl jer, det var så i sidste sæson, sådan, hvor jeg landte i Pleasant i det gule hus ved siden af det moderne. To games i træk. I en normal kiste og fik en guldskarp begge gange. Det var mærkeligt. Jeg kan også købe for det. Man kan kun have 5.000 guld nu. Nå, det må du gerne. Jeg har 750. 725. Åh, skal jeg nok lige være din daddy her. Man kunne have 10.000 sidste sæson, men det kan godt være, at I sætter det op i løbet af sæsonen. I don't know. Der er mange jeg af de der... Jeg har 6 nu, what the fuck? Rigt. Skal du lå? Nej. Jeg har... 8. Frægt. Ja, nej, ikke lige så frægt. Ja. Der er rigtig mange af de der postkasser. Værktøjskasser, skide godt. Værktøjskasser? Ja, okay, kasser. Craft. Okay. Så crafter vi lige her til en explosive bow. Du havde en shotgun, ikke? Nej, ikke den her. Jeg tager den her med, så kan jeg... Kan jeg ikke, at man kan crafte bilen, kan jeg det? Ui, det kan man godt. Okay, du har bare en crafter, boy. Det er der. Så er der big pump og big scar. Det er... Ui. Big scar. Det er alle scar big. Men... Hvor big er din scar? Den er rigtig big. Ah, okay, den er kun lidt big faktisk, for den er lille. Hvordan? Jeg fik et chok, man. Sådan en fucking frø. Get frogged. Fuck, der er mange dingelingfisk. Get frogged. Wow. Hvorfor er der mange dingelingfisk? Hvad er det for noget? Hvorfor er vi begyndt at kalde dem dingelingfisk nu? Hvad er det for noget? Hvad siger overhovedet dingeling, når man spiser? Det siger en eller anden lyd. Jeg ved ikke præcis, hvad det siger faktisk. Men har du fået... Big test her også. Ja. Hvorfor er der så mange big chests? Der er nogen på den anden side af big chesten. Ja, yeah, I know. Jeg bare lige her big chest. Hvorfor er der så mange big chests? Crack en her. Ved hun rammer det der. Knock en. Ej, jeg knocker en. Jeg løber bare ind i zonen her. Eller hvad? Ja, jeg bare gør det. Er du? Ja, godt. Hvor mange pueskud? Nej. Hvad? Smed 3.
Jeg kan ikke se dem. De er så svære at få øje på, når de er blevet smidt. Ja. Og der ligger de, okay. Ja, så altså... Ja. Åh, oh, en lige hernede foran. Jeg ved ikke, om jeg kan markere. Åh, oh, det kan jeg godt. Nagede den, ham der. Ingen. Fuck, man. Åh, oh, fuck, der er en bang. Åh, oh, fuck, okay. Hvor fanden kom ham den anden fra? Ja, det ved jeg heller ikke. Han jeg tror, bare... ham, jeg skød efter tidligere. Han har bare siddet ude i zonen og spillet pings. Ja, det er godt der. Hav for han fanden. Han fuck, man. Nu kan vi slet ikke ramme den. Ja, nej. Er det fordi, der er tre i vejen? Jeg trykker dig lige på den, føler. Nej, det er... Hvor... Okay, sådan der. Okay, jeg ved sgu ikke hvorfor. Jeg løser det alle. Jeg lander på længe, man. Det går, jeg er faktisk lidt før dig. Så kom igen. Altså, vi kommer alt for sent derned, jo. Vi kan bare røre om. Okay, det går vi over. Ja, vi skal i hvert fald have våben, inden vi går derned. Jo. Ellers håber jeg i hvert fald, du har den lange pickaxe med. Nej, dog ikke. Jeg har altid en lang pickaxe med. Rigtigt. Du forstår, hvad jeg mener. Ja, jeg forstår godt, hvad du mener. Det var min penis. Jamen, den havde jeg godt. Sådan, jeg havde godt regnet den ud. Det var en penis joke. Ja, det var det. Det var en, de går rigtig gode. Ja, ja, der knækker stemmen lidt. Det. Jeg løbet sine ægter, så har jeg stemmet med at gå i overgang nogle gange. I'm senior comics. Der er en inde i huset. Hvis jeg kunne ramme den der, så kunne det være fedt. Okay, der er en big chest. Hvorfor er der så mange af dem? Giv mig en shotgun. Det er som G. Død. Nice! Jeg fik også en. Det er et træls spil mod en big pop, men man kan nogle shotgun. Det er jeg sgu ikke stor fan af. Ham her, han havde en eksplosionsbue. Og en stor pump, så de er mad. At de lige tabte til en... Tabte til to plebs, der kom ind. Fucking SMG, som så var skulde, men stadigvæk, altså... Det er ikke lige mål, som var en big pump. Var det han havde, eller hvad? Eller var det, du havde? Ja, han havde en big pump. Og en blå AR, normal AR. Oj, det var det var slet ikke meningen, det der. Jeg kommer lige tilbage igen. Hvad den er der, det var ikke dig. Ramt 60. Nej, jeg er mig. Ja, det er du. Crack. Hvor var de andre prøve? Jeg tror, vi skal lidt nedad, fordi jeg tror, de går bare lige ned. Vi skal ned. Jeg ved ikke. Det er ikke langt ned der, men det ryger der. Ja, godt. Har du sådan en voldmang match, sådan længere her? Hvad fanden sker der for alle de bolde der? Okay, det var næsten ingen match, det er nogen. Det er korn, der er. Det korn, der er bunny hopper. Det kan godt være. Der er et eller andet, der bare ja. Det lyder som sådan, det lyder som en bold, der er stok. Ja, true. Kan du høre den rapper? Eller den synger sådan, jammer lidt. Ja, jeg hørte den bare sige, bukka. Nå, okay. Badabadabam. Man kan ikke have en pinde, når man har... Det vidste jeg ikke engang. Jeg kan pinde tæt på, men jeg kan ikke pinde langt. Jo, det kan jeg godt nu. What the fuck? Ja, jeg har to store skjold her. Jeg vil gerne have et. Ja. Er der sådan en lille hul i... Link Dice kist! What, der er mange af dem, mand! Jeg tror, han går efter airdroppet herover, kender. Okay, det må jeg svare på. Han er en hvid, ham der fisk nede. Han er død. Ham er nede, han er også cracked. Ramte ham 20, 60. Men var ham den anden død? Ja, er hun ham derovre. Så er det bare sådan, ikke for den. 95. Let's go. Let's go. Let's get it, gamers. Hvad var det der? Jeg føler, at altså, det er den her primary rifle, den er bedre end AK, men det er blevet den nye AK, for den er i samtlige drops. Ja. Yeah. Altså, den er bedre. På tæt hold end en AK. Det er den. Men det er sådan... På afstand er den jo blæ på grund af det første, eller ikke vil sige ja. Det. Men jeg føler bare, at man får de her prime... Jeg tror ikke, at man kan få en big pump eller en skar eller sådan noget i airdrops mere. Det er lidt sat. Altså, der er chancen bare meget, meget lave. Yeah. Jeg elsker, at du bare går efter airdrop. Jamen, jeg tænker, han skal ikke lige have healingen. Nå. Så tænker jeg, den her du styr på, den der. 52 på indhøj. Fuck det nederen. Ja. Jeg går efter ham. Jeg går efter ham med kniven, skulle jeg til at sige. På stroben.
Hvor er der står der en mand? Shotgun. Han står kommer med en drum shotgun. Jeg troede, det var ham den anden. Det var det ikke. Det var jeg ikke klar på. Jeg tænker, det kan have noget våben. Han er en første, ikke? Han kan ikke finde mig. Jeg kan ikke finde ham mere. Åh, hey. Nice. Jeg har en gang med den fucking bue. Han kommer over ved døren her. Gav den stand over. Jeg skal reload, så... Det bliver her. Åh! Never in doubt. Han lukkede døren. Og imens han lukkede døren, der kom jeg ind igennem den. Teleporter bare. Og det er bare, altså, shotgun er fint nok. Den her. Oh, nej. Oh, nej. Jeg prøver at gå ind foran. Nervød. Op, i hovedet. Op. Åh, oh, der er en bossmand herovre. Er det en, er han uhyggelig? Nå for fanden, det... Jamen, det var langt. Jeg troede, det var... Abortsmand. Wait. He's the ghost! Craft primal stingbow. Black stingsack. Black stingfish. Jeg kan godt lide, hvad jeg kan lave en stingsack, hvis jeg finder en frø. Ghost? Jeg ved ikke, om jeg tog en quest, for jeg kan ikke. Jeg har fem fuld guld igen, hedder det, så... Wow, du er bare en gamer. Ja. Yeah. Lidt mærkelig flex, kønne. Ja, men du er mere sådan, for det er faktisk lidt dumt gjort. Første gang? Nej, det er det faktisk ikke. I'm a bit stupid. You're a bitch stupid? Yes. To minimere der, hvis det er. To minimere, ey. To minimere. Et stort skold mere, Det kan jeg holde, det kan jeg holde. Hvorfor så jeg ikke det? Jeg kiggede den vej, okay. You stupid bitch, Blind motherfucker. Så bliver det, altså godt når i heavy metal. Blood! Vent, der er en blå makeshift her. Skal man tage den, og så lave den om til en... Er det ikke den hurtigste vej? Jo, og jeg finder også en blå makeshift. Let's go! Kan jeg få kebab? Kan jeg få kebab? Nej, det du kan få kebab. Nej, wait. Jo. Og er der sådan? Er der sådan? Okay. Og så... Kan jeg få kebab? Hot dog ketchup. Pizza. Ja, hvis det er blod. What the fuck? Det var en virkelig mærkelig sang. Når overhovedet, du er bare rammes. Jeg er simpelthen fast as fuckboy. Mærkeligt, de der egentlig kom efter os. Ja, jeg står så på bakken. Sådan plejer folk ikke at være. Står de stadig nok? Jo. Seriøst? Ja, jeg så en hoppe rundt op. Jeg ved ikke, om det er dem samme, men det var en dog. Så lige, jeg går lige herover og tjekker, de er så langsomme den der. Så der har vi bare timet dem for sygt. Ja, jeg kan ikke se dem mere, men der var en, der hopper op i træerne der. Dinker. Altså, den spreder sig lige akkurat ikke over til mig. Det er dem, der... Jeg er lige gang med pro-statsene her. Den er lige under mig. Lige under dig og der. Ja. 32 hvid. Maybe. Hvor er de mod hinanden? Nej, jo. Jeg mener jer. Ja. Nej, jeg blev skudt af de andre, der sad oppe. Ja. Ja, jeg blev nødt til at gå efter dem på massen der. True, så de racer der noget. Ej, dem der, de har bare haft... Alle zonerne, de bare kunne sidde og ikke være i fight dem der. Det har de ikke været overhovedet, hvor ikke? De bare sidder i hver enkelt zone. Jeg vil gerne slå en bushman og hende der. Jeg fik busken, men han blev nødt til at blive racet, fordi dem der, de ved ikke, at de er lige nede under på mig. Men jeg troede, det var to andre, der var på hold sammen. Jeg troede, det var bushman og sådan en short skin. Nej, det var det ikke, at bushman og sådan hende der, Lara Croft. Jeg har ikke nogen gamer af dem der. Kunne I sagtens have vundet, hvis det var, at... Hvis vi havde matchen. Ja, præcis. Det er ikke sjovt bare at gå og farme til 9-9 lige alt for at have match nok. Jeg sender dem en DM. Ja. 2v2'ers, højhus, AVP, no scope only. I sauce. I sauce. Ja. Kom.
Get fucked. Nå, oh, hans mate kom, no! Du havde også set det. Det var ikke meget damage. That's not a lot of damage. Ej, 30 med en blå pump, det er ikke meget. Det er en karakter op, han går op og snakker med. Jeg tror ikke, jeg snakker med ham. Igen, kønne. Meget snak. Ja, undskyld. Jamen, det er jo det handling, når jeg går herop. Kan du se det? Nu går jeg og snakker. Men er det ikke også meget snak? Man kan challenge hende for en skar. Jeg har en boost. Banker nok... du dig selv? Jeg skal ikke lige... Jeg skal ikke lige challenge hende med den her, tænker jeg. Challenge! Så skal du lige stå stille, lad mig bevæge sig så meget. Jeg fik en duel startet. Ja... Jeg kan ikke... ramme min boom. Okay, det går, jeg lige skal bruge lidt der. Ja, må jeg hjælpe? Jeg forsøger ikke over, tror jeg. Nej, det går være. Jeg ved det ikke. Jeg gør det lige selv der. Jeg bruger bare shotgunen. Jeg har bare sådan to skud over. Og jeg kan jo stadig ikke crack. Jeg har stadig ikke crack, hvor meget liv har hende. Nufi, hun er mere liv end de andre, føler jeg. Hun er meget liv. Hun er i hvert fald cracked. Det lyder som en dårlig undskyldning, Gjørne. Første hun? Nej, det gør hun ikke. Hun står bare og kigger og løber rundt. Hun er cracked nu. Nå, okay, så cracker hende også. Lige det hun over tid, måske. Er den noget? Er du ikke så godt, det her? Jeg skulle måske lige have haft en AR inden jeg begyndte at challenge, den kan jeg godt se. What? Okay, noget flikker hun laver der. Flikkerier. I ved, hun er under dig. Hun er meget low. Hvordan? Okay, det måtte du godt. Hun skulle da ikke svære, Kønne. Hold nu, hun har 500 skjold eller sådan noget der. Åh, oh, nej. Kønne. Og de har big pumps. Yeah. Ja, my bad. Jeg var tæt på at få den ene. Ja, kommer lige med big pumps. Jeg tror, den sidste skulle rumme en gang med en æg. Eller en skår. Ja.